Og vi står her med cheftræner for FC Lokomotiv, Kenneth Brygge. Du er jo et forholdsvis ubeskrevet blad i trænersammenhænge. Helt klar. Kan du fortælle lidt om din baggrund? Hvad tænker du på? Jamen, jeg tænker på, om du kunne fortælle os lidt mere præcist om dine erfaringer som træner. Det stikker meget dybt. Ja. Det går helt tilbage til lilleputterne. Det lyder ærligt talt som en stor omvæltning til så at skulle træne en stor klub som FC Lokomotiv. Nej, ikke specielt. Ja. Bolden er stadig rundt, ikke? Jamen, for mig at se, så kan man vel dårligt tale om, at der er noget som helst sammenlignelige fra lilleputfodbold til... Det ved du ikke en skid om, mand! Vi trænede på gaden, mand! Kan du fatte det? Jamen, du siger, du kun har trænet lilleputhold, og det er vel det springende punkt i forhold til... Det, der springer på gaden, er kniven, mand! Ja. Det skulle på gaden er rigtig fodbold spilles! Ja. Har du for eksempel nogensinde set en lilleput med lommerne fulde af søm? Og med stål i snuderne på støvlerne, hva'? Har du det? Næh, så skal vi vist helt tilbage til 62, og selv dengang var det sjældent. Det er det, jeg siger, mand! Du har ikke skid forstand på rigtig fodbold, og derfor skrider du bare lige nu med dine lortespørgsmål! Lige nu! Ellers er den kraft, den er på røvfuld! Okay. Og hvad fanden glider I på?